nok indstille jer på. Det bliver sidste gang, så jeg håber, I vil nyde det helt ud og helt vildt. Den er faktisk 12. Jeanette har spillet ud i Food Street, og jeg så, der var nogen, der var ude at danse, så der er i hvert fald nogen, der er friske, det er helt sikkert. Så jeg tror, vi får en rigtig god dag. Der bliver mange gode gensyn med folk, som har været her igennem årene i dag. Sådan en måde at slutte på. Men nu skal vi have startet. Så venner, prøv at tage væk kammeraten eller sidemanden og rejs jer op. Og selvom det er svært at sige det, så måske for sidste gang, tag godt imod Royal Danish. Vi håber ikke, det er sidste gang. Ladies and gentlemen, good morning, Royal Danish Country Band! Thank you.